Jeg hedder Michael Larsen og er indehaver af restauranterne Svineriet og Gourmetgaragen i Latinokvarteret i Aarhus. Jeg vil tage jer med en tur til USA, hvor vi skal komprimere julen i en sandwich med kalkun, tranebærkompot og cream cheese. Så skal vi i gang med at lave sandwich i en amerikansk udgave og en julet udgave. Jeg har noget focaccia-brød, som er bagt på forhånd ned i Svineriets køkken. Så har vi noget grillet kalkun, og så har vi nogle tranebær, som faktisk er transformeret om til den her sådan lidt chutney-agtige ting. Den er lavet sammen med fennikel og spidskål. Og det bliver sådan en god, syrlig modsætning til det, vi har heroppe, som er sådan en cream cheese, vi skal lave. En hjemmelavet cream cheese med flødeost, peberfrugter, hvidløg, krydderurter. Her er det bredbladet persille og purløg. Så det her, det transformerer vi om til en sandwich. Ja, vi skal lave vores hjemmelavet cream cheese, og først og fremmest så er flødeosten kommet i en skål, og så begynder vi ellers bare at groft hakke de ingredienser, der skal i. Så har vi alle vores ingredienser i. Så skal vi have stavblendet de her ting, så vi får sådan en god, lind, cremet masse. Se, så er vi ved at have samlet vores cream cheese til sådan en god blanding. Så skal vi have samlet vores sandwich, og der tager vi focaccia-brødet, flækker det, cream cheese, sådan der. Og her, der kan man jo se både purløg og persille og farven fra de røde peberfrugter. Her, der tager vi chutneyen. Tranebær, fennikel og spidskål. Og så tager vi sådan 3 eller 2 gode skiver kalkunbryst. Og så skal vi have noget salat på. Ikke for meget, men en lille smule. Sådan der. Og så lukker vi vores sandwich.